Hej, jeg hedder Martin. Jeg kommer fra Napoleon. Jeg skal vise jer, hvordan man kan lave forloren hare i en woktopper med et twist af amerikansk barbecue. Og til det, der er selvfølgelig både en fars og svinefars, eller grisefars. Det er altså vigtigt, det er ikke sådan noget med 2% eller 4% fedt. Eller sådan noget. Der skal godt være 15-18% fedt. Det gør ikke noget. Det er der i det her, så smager det af noget. Det amerikanske twist, det er selvfølgelig pulled pork, som jeg har lavet forvejen, jeg blander i. Så kommer der noget steak bacon. Og det stegte bacon, det laver jeg faktisk på min sisselpande, og den smider jeg lige ind i grillen allerede nu. Sådan. Så den bliver forvarmet. Så skal jeg stege det. Så får det til at sætte sig, så putter jeg noget æg i. Så skal der noget mel. Lidt havregryn, synes jeg. Giver sådan en god lind smag faktisk til farsen. Lidt fløde. Jeg kunne også bruge mælk. Ja, der skal have fløde i, synes jeg. Løg. Og så er selvfølgelig lidt smør til at smøre min woktopper der. Og sidst men ikke mindst, så pakker man farsen ind i bacon til sidst. Og så kan I måske tænke, hvad er det grønne til? Jamen, det er bare til at pynte til sidst. Så skal vi lige have svitse vores bacon herovre. Når man nu har en klump smør, man alligevel skal smøre sin woktopper med, så kan man godt lige smøre sin sisselpande med den. Sådan noget. Man kan ikke få lidt bacon. Så blander vi de andre ting sammen. Bum. Så skal der løg i. Så kommer der fløden i. Ikke måske ikke det hele, bare lige lidt. For det er godt rundt. Salt og peber vil jeg også godt have i nu her. Så vores pulled pork, så er det, vi kommer vores havregryn, vores mel i. Så er vi faktisk stort set klar til at lave vores forlorn hare. Nu skal vi bare lige have det bacon af. Og der er selvfølgelig så smart håndtag, at følge med til sin sisselpande, som man lige kan tage af, uden at brænde fingrene. Kommer bacon i. Gerne med bacon. Shit, er det hele, det gør ikke noget. Det giver bare smag. Sådan, en ordentlig omgang her. Jeg vil som sagt bruge min woktopper her til at lave den forlorn hare i. Jeg har lige smør med lidt smør her. Man kunne også bruge sådan en fedtspray, men nu har jeg lige smør ved hånden. Sådan der. Og så det jeg gør, det er, at jeg tager mit bacon, lægger lige ind for midten, lægger den lige op over kanten. Og så gør jeg det her hele vejen rundt. Kommer vi farsen på. Sådan der. Jeg har i hvert fald fået lavet nok, kan jeg se. Så er det til et par dage. Sådan der. Ser måske en alen til bulgært ud, men det... Bare det kommer til at smage godt. Så putter vi vores bacon over. Godt. Så er vi klar til at komme ind i grillen. Min Rogue 425, den har jeg allerede gjort klar til at komme forloren har ind i. Og det har jeg gjort ved, at jeg har slukket for den midtersbrænder, og så har jeg tændt for de yderste. Det vil sige, at jeg har indirekte grilling her i midten, så jeg ikke får opflamling. Ind med den, og så når vi arbejder med fars, så vil vi gerne have 75 grader i kernetemperatur. Det er lidt svært at måle med en finger, det kan man gøre på frikadeller og alt muligt andet, men ikke lige på sådan et stort stykke kød som det her. Så ind med et termometer, og til det her har jeg valgt et Cook Perfect termometer. Og det der er smart ved det, det er, at der sidder 5 målepunkter i selve termometeret, som gør, at den selv finder ud af, hvor er den laveste temperatur. Så længe jeg bare stikker igennem, altså ned igennem midten, så finder han selv ud af, hvor den laveste temperatur er. Jeg tror, det tager en god times tid, fordi det er en ordentlig ind, den her. Og den kommer nok op omkring 200 grader. Men nu ser vi, hvad Cook Perfect siger, og så prøver vi at kigge til den om lidt. Den Rogue grill, som jeg står ved, den her Rogue 425. Det er en fantastisk lækker grill. Stor stegeareal. Og det ser ud som om, det er en stor grill, men den er faktisk ikke så stor alligevel. Fordi det, man kan gøre, det er, at man tager sin sidebord. Man kan folde dem ned. Det kan man også med den anden. Og så passer den stort set den alle steder, hvis man synes, den stadigvæk fylder for meget, så kan man tage den med. Og så når man ikke griller, så kan man jo opbevare sin sidebord inde i grillen. Og der er masser af rum inden her, man kan have sine ting til at være inde i, som man bruger til grillen. Nem at lige at sætte på igen. Og så er den selvfølgelig også nem at flytte med, den vejer ikke så meget som en af de helt store grille. Så en fantastisk lækker grill med støbejerns rester inde i, som man så, da vi satte vores kød ind i. Og så er det bare noget, der holder det her. Så en fantastisk lækker grill. Rogue 425.
Mit kød det er færdigt. Der kommer lige med sådan en lille besked her. Det er meget smart. Så vi kigger til det. Det ser sgu meget godt ud. Det, ja, det kommer til at ligne lidt af løg, men det gør jo ikke noget. Sådan her. Så er det faktisk klar til at blive serveret, og lige med fars, der tænker jeg, der behøves det ikke at have lov at stå og trække en hel masse. Det er reelt klar, som det er nu. Vi prøver lige at skære ind, så ser vi, hvordan den ser ud indeni. Med det her pulled pork og alt muligt. Ah. Det ser sgu da meget lækkert ud. Og så tager jeg selvfølgelig lige en lille slice. Sådan der. Ja, det er meget godt. Opskriften på den her lækre forloren hare med et twist af amerikansk barbecue, den kan du finde ind på vores hjemmeside på backyardliving.dk. Rigtig god fornøjelse. Udvikling.